Hey, du til Sigurd, og det er ikke noget nyt. Og jeg bruger et nyt program nu. Og ja, jeg vil lave en lille skitse ud af det. Se til nogen lidt. Fucking dø. Din fucking spasser. Fucker. John, det er altså alt for sent. Det er alt for sent. Du er oppe, du skal fandme ikke sidde og spille. Klokken lort. Det skal du fandme ikke bestemme. Jeg har lov til at gøre lige hvad jeg vil, din fucking asshole. Du skal fandme ikke kalde mig for et asshole. Mener du godt det? Så flækker jeg dig. Jeg siger fucking lige hvad jeg vil. Du skal fandme ikke sige hvad jeg skal. Skal du fandme ikke? Godt være jeg er din søn, men jeg gider fandme ikke i seng. Din fucking idiot. Nu er det fandme nok, dit lille svin. Nej, lad være. Lad være. Nej! Kan du fandme lære det? Så nu skal jeg fandme. Godnat, det lille svin. Fucking ses.